Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag, ej det var da utroligt. I dag skal jeg spise som min YouTube veninde Mor of Erika. Hendes kanal kommer til at være linket ned i beskrivelsesboksen. Hun har sendt mig en liste over det hun plejer at spise på en vegetarisk dag, fordi jeg er vegetar. Jeg glæder mig til at komme i gang, og jeg tænker sådan set bare at vi skal hoppe ud i den her video. Hej. Lige nu der sidder jeg nede i fitnesshul, fordi jeg skal til at træne, og jeg er ikke så god til at træne med meget mad i maven, så derfor så har jeg taget en af de snacksmuligheder, Erika hun har skrevet til mig, og det er en proteinbar. Så den har jeg tænkt mig at spise inden træning, og så spiser jeg en af hendes morgenmadsmuligheder bagefter. Faktisk ikke så godt tåle proteinbar, men det smager godt, og nu har jeg en undskyldning. Do it for the video. Skål! Så er vi blevet færdige, som I måske kan fornemme på mit svedige ansigt. Sweat is fat crying. Og nu skal vi lige i næste og have lidt til morgenmad. I am fashion, and fashion is me. I like your style, Erika. Så er det endelig blevet tid til morgenmad, og klokken er altså lidt i et. Ups. Erika har givet mig valgmuligheden mellem havregrød og chokolademysli. Og who would I be, hvis jeg ikke valgte chokolademysli? Så det er det, jeg har gjort, så lad os bare komme i gang med at lave det. Hej venner. Hvorfor siger du til mig, at jeg ligner en mand? Nu er der gået nogle timer, jeg har siddet og skrevet mails og arbejdet lidt. En typisk YouTube-sætning. Og nu er vi på vej i Amagercentret, fordi jeg faktisk mangler nogle snacks og noget til aftensmad. Og det tænker jeg, at I skulle med ind og okay, give. Det bliver hyggeligt. Nu skal jeg lige have nogle svampe. Det er med den på. Så fik jeg handlet lidt ind, og jeg vil godt sådan sige, at jeg er ved at være virkelig sulten. Klokken er 20:05, og jeg har kun fået morgenmad. Erika, hun listede riskiks med smag som en af mulighederne for snacks. Og hun skrev enten ost eller paprika. Jeg kan simpelthen ikke finde ost, selvom det er min yndling. De smager ost og pop. Så nu skal jeg prøve de her paprika for første gang, og jeg glæder mig, for jeg er holdt op. Mega sulten. Taste test! Det føler jeg har sagt i rigtig mange af mine videoer på det sidste. Altså, de er frødre nok, men jeg kan bedre lide dem med ost. Jeg ved ikke, hvor mange man spiser som snack. To eller sådan noget. Åh oh, nej, hvor I der? Jeg troede aldrig, at jeg skulle blive typen, der glemte at spise, men det er jo bare bedre. Fordi jeg ikke når frokost, så tænker jeg, at jeg tager en ekstra snack, og jeg har skrevet, at hun ofte spiser chokolade, og det kommer ikke som nogen overraskelse. Hvis der er nogen, der elsker chokolade næsten lige så højt som mig, så er det hende. Og hun har skrevet chokolade med havsalt. Det har jeg personligt aldrig prøvet før, tror jeg. Så jeg er lidt spændt på, hvordan det smager. Kan I gætte, hvad vi skal til nu? Må jeg høre, skat? Taste test! Præcis. Nu røg resten også på gulvet. Så. Det kan fandme godt noget, det her. Åh, frøderen, mand. Du har udvidet min madhorisont, Erika. Jeg kan lide det. Klokken nærmer sig 6, og vi tænkte, at vi måtte lave noget aftensmad, fordi vi ikke har fået særlig meget ordentligt i dag. Og Erika, hun har givet mig mulighederne mellem en burrito eller en salat med sweet potatoes. Du larmer i baggrunden, du gør. Og jeg har det, der skal bruges til burrito, så jeg tænker sådan set bare, at vi skal kom i gang med det. Thank you.
Nå, jeg er lidt spændt på den her burrito. Jeg har puttet alt muligt i. Hun sagde bare, at hun plejede at lave en blandet salat, så jeg freestylede bare med det, jeg ligesom havde i mit køleskab. Der er noget spidskål, der er noget guacamole, der er noget, hvad fanden er der mere, nogle champignoner. Det skrev hun godt nok, eller hun skrev svampe, men jeg tænker, det var det, hun mente. Så har jeg puttet lidt tips i, så håber jeg bare, det smager godt. Så nu tænker jeg lige, vi tager en taste test her. Oh my god. Oh my god, må Ulla have stunnet igen. Du er fandme vild, Erika, det må jeg hele. Jamen, så vil jeg spise den her, og tak, jeg kan få endnu en gang at udvide min madhorisont. Nu er det blevet tid til en aftensnack, og Erika, hun har givet mig valgmulighederne mellem chokolade og is. Og dem, der kender mig, ved, at jeg er en isfanatiker. Altså sådan virkelig. Is is love, is is life. Så hvis jeg ikke valgte is, så ved jeg ikke, hvem jeg vil være i virkeligheden. Og hun spiser tit de her naturlige. Og jeg fandt den her med jordbær. Den har jeg ikke prøvet endnu. Så den skal jeg lige have testet. Den er vegansk, og derfor så kan min sarte mave også tåle den. Der er mange ting, jeg ikke kan tåle. Det er lidt træls, men sådan er det. Heldigvis burde jeg kunne tåle den her. Så nu laver vi lige en, kan I gætte det, taste test. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Åh, den er dejlig cremet, mand. Frøderen. Den smager lidt af den der snortop is, man fik, da man var lige med tyggegummi i bunden. Mm. Lækkert. Goals aftensnack alligevel. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan bare spise den hele, men... Det gør jeg, for indeni er jeg bare en lille fed pige. Det var faktisk virkelig rart med en is, jeg ikke fik ondt i maven af, som jeg ellers plejer de fleste. Det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se med. Det har i hvert fald været spændende for mig, for jeg er typen, der holder mig meget til det samme. Altså, jeg spiser altid det samme til morgenmad, jeg spiser det samme til middagsmad, jeg spiser det samme til aftensmad. Og jeg er rigtig dårlig til at eksperimentere i et køkken. Jeg vil egentlig gerne være bedre til det, men sådan, jeg føler ikke rigtig, at jeg er kreativ nok. Og det er Erika, hvis der er nogen, der kan lave mad. Så er det hende. Hun er virkelig dygtig, og sådan, når jeg kigger på hendes madbilleder på Instagram, så bliver jeg også altid helt misundelig. Det har været lækkert med lidt inspiration, og jeg tror måske, jeg skal prøve at inkorporere nogle af de her retter i min kost fremover. Erika har desuden lavet en video, hvor hun spiser som mig på hendes kanal, som der vil være linket til nede i beskrivelsesboksen. Og så husk at gå ind og subscribe til hende, især fordi hun laver meget træningsindhold. Der er rigtig mange af jer, der har spurgt ind til, hvor det bliver af på min kanal, og hvorfor jeg ikke har træning med mere. Og jeg snakker en lille smule om det i den vlog fra den dag, hvor min lillebror bliver student. Men jeg kan fornemme, at der er kommet mange nye til, og I ikke rigtig helt lige forstår, sådan hvis I har set en eller anden video med træning, hvor du så bliver af. Og ja, altså kort fortalt, så er det sådan set bare fordi, jeg ikke rigtig føler mig som fitnesspige mere. Jeg træner stadig lige så meget, som sådan, jeg altid har gjort, men det fylder ikke i mit hoved på samme måde. Jeg føler ikke så meget, at ja, det ved jeg ikke, at jeg kan identificere mig med hele den her fitness lifestyle. Jeg elsker stadig at træne, men jeg tror bare måske sådan, jeg har bare lige fra jeg startede med at træne, delt min rejse på sociale medier. Først Instagram, så fik jeg en blog, og så stillede jeg bloggen, så gik jeg tilbage til Instagram, så startede jeg YouTube. Og nu tror jeg egentlig bare, at jeg har brug for at finde balancen i alt det her træningskosthalløj, uden at der behøver at være nogen, der blander sig og har holdninger og så videre og så videre. Og det trives jeg egentlig rigtig godt med, og jeg synes egentlig heller ikke, at jeg føler for at lave fitnessindhold mere. Men det gør Erika, og Erika hun er virkelig inspirerende, og sådan, hun deler meget personligt og meget privat og sådan mere tabubelagte emner.
Og hun er rigtig, rigtig god at følge. Hun laver som sagt også en masse lækre madopskrifter og giver en masse sådan, inspiration til, hvordan man kan leve sundere og giver en masse tips til vægttab og så videre. For hun har nemlig tabt sig rigtig, rigtig mange kilo selv. Så hvis det er noget, man savner på min kanal, så kan man med fordel gå ind og tjekke hende noget, fordi det får jeg i hvert fald hos hende. Men jeg tænker sådan set, at det var det. Nu har jeg vist også ævlet rigeligt. Jeg håber, I synes, videoen var sjov. Husk endelig at like og subscribe. Og ja, smid en kommentar, hvis I kunne tænke jer en eller anden slags video. Og de af jer, der spørger om, hvornår min spiser kun mad, der starter med B, kommer ud, så gør den det snart i løbet af næste uge i hvert fald. Jeg skal nok få den liked op. Don't you worry. Tak fordi I så med. Jeg håber, at vi ses i min næste video, og ja, ha' det rigtig godt. Hej hej. Hej, Askan. Hej.